En af de helt store gevinster ved en vinsætteuddannelse er, at du lærer at tale vinens sprog. Du bliver tryg i at læse om vin, du bliver tryg i at se vinetiketter, og du kan til hver en tid tilegne dig viden om et nyt vinområde, fordi du har lært den strukturerede tilgang, og fordi du ved, i hvilken rækkefølge du skal spise elefanten. I forbindelse med vores samarbejde med H.J. Hansen, der har vi valgt 2 modeller, så det er så fleksibelt, som det kan være. Man kan tilmelde sig vores aftenhold. Det er short and sweet. Man kommer kl. 18 og går kl. 20 og er blevet klogere på et givet vinområde, har smagt 4-6 vine. Eller også, så tilmelder man sig 3 fulde søndage, og så er der lidt mere tid til fordybelsen og lære de andre at kende. Og man går op til den samme prøve, uanset om det er hverdagsaftener eller om det er søndag. Der er plads til både de fagprofessionelle, dem der arbejder med vin i hverdagen, men der er også plads til entusiasterne. Og vores hold fungerer rigtig godt, når vi mixer de 2 interessegrupper. Det, der er det helt stærke, det er den der analytiske tilgang, og der går man simpelthen slavisk igennem et hvilket som helst givet vinområde, og det gør man også, når man smager vinen. Det kan jo virke sådan lidt konstrueret lige de første par gange, men når man har prøvet det 40 gange, som vi gør på level 2, så sidder det på ryggraden, og så slipper man det aldrig. Altså, vi underviser uddannelsen på engelsk, og litteraturen er også på engelsk, men det er bygget meget, meget forståeligt og logisk op, og vi er jo danskere, så vi kan jo også svare for os på dansk, hvis der skulle komme et spørgsmål. Fordelen ved det på engelsk er, at al vinlitteratur i dag, også bagetiketter, meget ofte er skrevet på engelsk, så du lærer jo simpelthen det vokabularium. Det er sådan i Visas system, at man kan vælge, om man vil gå hele vejen level 1, 2, 3, 4. Man kan også starte på level 2. Så skal man bare være indstillet på, at man skal kridte skoene lidt mere. Og det er der mange, der gør, og de består også med flot resultat. Det er slet ikke så svært, som man tror, selvom det står på engelsk.